Det er sådan en slags... Jeg skulle glemme mine briller herinde et sted, tror jeg, et eller andet sted. Hold, er du ikke Kirsten Birgit? Hvem er du, siger du? Adrian, jeg vil enormt gerne lige tage en lille selfie med dig. Tak med det der. Lad være at rave på mig. Det er sgu sammen at holde nytår i kølen, det her. Nej, prøv lige at kigge op. Ja, prøv du lige at kigge her. For helvede! Au, Gud, de sidder sgu lige her. Held og lykke med pitchet, Adrian, ikke?